Halløjsa alle sammen, og velkommen til den video. I dag så vi simpelthen ind på MarkBB. Det er den 22. Den 22. december, lov 22, dag 22. Og vi er sammen med at sige her til at starte med. Glædelig jul til alle sammen. Og ja, julen begynder at nærme sig. Det er om 2 dage, der er juleaften. Og som man ikke kan høre på mig, så er jeg rigtig snottet. Hvilket er super nederen. Ja. Men her til at starte med, så er der lige med at fyre den der julekit til at starte med. Så ja, det har vi gjort på alle juleepisoder, så det tænker jeg bare, vi fortsætter med. Og som I kan se, så ja, i sidste episode så jeg også godt, da jeg tog det, fjernede det fra mig, det jeg fik. Men ja, i dag, fik jeg jo ikke noget som jeg sådan, noget probart, kan man sige. Okay, så det er nu 22 her. Juleklæder. Julemandens tøj er gemt på mappet. Rundt på mappet er der gemt 4 kister, hvor der er en del af armoret, som du skal finde. Når du har fundet hele sættet, skal du finde julemand. Eller en person, der hedder julemand, OC, OF, I kan nok se det, hvor du skal afgøre det sæt armor, du har fundet for at modtage din præmie. Held og lykke. Nummer 22. Okay. Jeg skal simpelthen finde et helt sæt armor til ham. Hvad er det her? Wait. Fandt allerede en, tror jeg, eller hvad? Please, der er en hernede. Yes, der har vi skoene. Og jeg ved godt, at den her video kommer lidt ud sent, men det er fordi, jeg har simpelthen ikke, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg har ikke lige fået gjort det, jeg har ikke rigtig lige tænkt på det, fordi jeg havde lagt en strandet episode i, som jeg skal gerne se, hvis jeg ikke allerede har set den. Den havde lagt ud, så jeg tænkte bare, så glemte jeg helt alt om, den her julekalender. Og nu kan jeg godt se, at jeg bare går over fra sted til sted, fordi jeg ved jo nogen godt, hvor tingene er. Men det er jo bare luksusfære, fordi så ved I, hvor man hedder, I skal gå hen, hvis I ikke selv har klaret den, og hvis I ikke selv kan klare den. For den kan jo godt være lidt svær. Men sidste ting kan jeg aldrig huske, hvor jeg. Er det den, der er? Ja, nej. Men ja, jeg håber, jeg kan se som på min video, at I tager super godt imod strandet, hvilket jeg er rigtig glad for. Da det er en server, jeg har spillet rigtig meget på, så er det selvfølgelig dejligt at se, hvor mange der gerne vil se det. Det gør mig rigtig glad i hvert fald. Jeg kan ikke huske, hvor hjelmen er. Lad os lige finde hjelmen, og så kan vi klare at indslå. I måske lige sådan efter lidt, eller hvad? I laver de her lyde. Okay, der er noget her. Kan I se hjælp mig hernede, så? Der. Mange af dem kiser. Ja, der har vi hjælp. Okay, nu har vi hele julesko, julebukser, juletrøje og julehue. Okay, og julemanden var her. Så lad os aflevere armere til ham. Yes, tillykke, du har klaret loven. Så ja, jeg vil i hvert fald sige mange gange tak for at I så med den video. Husk som like, subscribe gerne til kanalen. Og så ses vi i næste video, eller det kan være, der måske kommer en stream sådan en dag, så det finder vi ud af. Ja, vi ses. Hej.